mand. Gå hjem og sut din mors pat, mand. Ej, jeg vil ikke være ligesom dig. Jeg gør ligesom dig, ja. Hvor du lugter, mand. Du lugter. Ej, du lugter. Ja, jeg kan lugte hele vejen igennem skærmen, mand. Ja, kan du det? Hvad? Er det ikke dig, de kan da suge? Nej, mand, du sveder kraften af vandet svin, mand. Hvad er der galt i at svede, hva'? Jeg er fra Tyskland. Kender du noget til CS overhovedet? Ved du så, hvor gamle dem, der er manager for de forskellige hold er? Recent Gaming, Power Gaming og sådan noget. Ved du, hvor gamle de er? Nej, jeg ved ikke, hvor gammel... Ved du, hvor gamle de er? Nej, jeg ved ikke, hvor gammel managementet er, din forbandede idiot. Nej, de er 41 og 44, så prøv at fatte noget. Han er ikke gammel, man må gerne spille seriøst, man er gammel, du er en fucking lille dreng. Du er slet ikke gammel. Ja, hvor gammel er du? Du lugter af pis. Jeg er 18. Det var det eneste. Hold da op, så opfører du sådan en for 18, din idiot. Og det så Prøv at opføre du dig som en på 18, dude. Ja, men prøv. Hvorfor skal han det, når han ikke er 18? Ja, hallo Homsen, prøv Homsen, han er, hvor gammel er du? 37 år. Du er 37 år, så sidder du og sviner børn til, der er 20 år yngre end dig selv. Bare sæd. Fy for satan. Man ligger der og sutter din mor i fisen, så du lugter af sæd. For din far, man. Fy for satan. Det må vi få jeres demo for inden, eller hvad? Eller må vi få demoen for Dust, eller hvad? Du lort er klogere end dig, mand. Fucking tyske Hvorfor? satan, mand. Hvorfor må vi ikke få demoen, der siger hacker? Det var jer, der udfordrede os. Det var jer, der udfordrede os, og så kan I ikke lege. Det er fedt, der Homsen, han sidder bare og snakker, han har ikke fattet, der ikke er nogen, der hører. Det gør du. Så stillede jeg mig op på rullen, lige pludselig så blev jeg skudt i luften. Er det ikke lidt usandsynligt, når han ikke ved, at Det er det da ikke. hvis man er heldig? Jo, det er det sgu da. Jeg listede Hvis man er lucky. Det er ikke noget med luck at gøre. Lær spillet. Ja, må vi få jeres demo så, hvis I ikke hacker? Okay, skal vi tage en kamp mere? Ja, go. Så spiller vi med Jeg kan jo Jeg har altid spillet med X-Ray. Ja, hallo, dude, ikke få ødelægge nu. Prøv lige at holde din kæft. Prøv lige at lade mig snakke. Snak ordentligt, fy for satan, mand. Du lugter af pis. Prøv lige at holde din kæft. Hallo, Sonne, jeg skal... Hallo, Sonne, prøv lige at komme ned i denne rum hurtigt. Nej. Du lugter. Det var det eneste. Fatter du ikke noget? Du lugter af pis og ingen venner. Jamen, X-Ray, det er ikke opdateret, sådan update. Det er i hvert fald det, jeg har læst mig til. Det kan man kan godt bruge det. Ja, satan, du er en bøsse. Ja, du stinker din bøsse. Og Homsen, det er fedt der. Du er 20... Homsen, du er 20 år ældre end mig, så sidder du og følger efter mig på en VT for at syge mig til. Fordi du er så lille! Det er derfor, jeg pisser dig, fordi du stinker din mors sæd, og du er så lille og dum og så fed, så du vælter ud over begge sider af sækken på samme tid. Hold kæft, mand. Ja, det har jeg, mand. Øj, hvor du klam, mand. Jeg er fandme glad for, at jeg kan dit barn, der skal voldtages hver aften. Ved du hvad? Jeg er glad for, at jeg ikke er din far, mand, fordi så er jeg kraftet mig også lugter af sæd. Fy for satan. Fy for helvede, hvor du stinker. Hvorfor indgår lugte i alle dine sætninger? Fuck du ned, du kan jo bare ikke disse overhovedet. Du kan jo ingen disse overhovedet. Du har været nede og sutte din far, din mor i fisen. Ja, det har du da vist. Det har du da vist. Eller din søn. Du har ikke noget at sige mere, hvad er din tyske nar, mand. Ikke? Gå hjem og sutte din mor i dåsen, du. Hvorfor er du ikke mit idol? Jeg vil ikke være ligesom dig. Du lugter af sæd. Fy for satan. Ja, prøv at se, du sidder 37 år gammel og sidder og svitter folk til, jeg tror, de gør dig sejre. 37 år, det er så en for... Ja, prøv, og det fede der, så I der i virkeligheden knaldet derind, så du bare brække hoften eller et eller andet. Ja, men ved hvad? Prøv gamle fucking idiot, prøv at få dig fucking liv, mand. Fucking abe, mand. Du skal bare komme, fordi vi holder karnallag. Vi er over i jeres fucking knoldesparkerland. Og så læs, vi holder karnaldagen næste weekend, så kan du prøve at komme. Så skal du se, hvordan jeg sætter mig på dig, mand. Din fucking lille tysker. Nej, jeg er kraftet med at brække dine ben, mand. Og din fucking arm, mand. Du er kraftet med så klam. Kom nu bare.
Ved hvad, jeg har givet mig jeres... gamle svin. Jamen, mine adresser. Og ved hvad, I kan bare komme. Og du ved, hvad jeg hedder. Du kan slå mig op på nettet. Du kan bare komme. Jeg kan Homsen, prøv lige at holde din kæft. Din lille ludersøn. Din lille luder, mand. Din mor er luder, mand. Fy for satan, mand. Og du er kraftedeme så klap. Du ligner hendes fisse i hovedet, mand. Klamme skører, mand. Fy for satan. Ej, eller Homsen, hvad by er det? Hvad by er det? Du kommer bare, og så knaller du mig ind. Så skal du se, hvor meget jeg er værd. Ved hvad? Hvad by er det, I spørger dig om? Forbandet nar, fatter du ikke kæft af noget som helst? Hillerød. Jeg bor i Hillerød. Du kommer bare. Hvad by er der Karnalland? I fatter du ikke noget? Nej, Han det fatter er ikke en over, skid, gå ind og det dyr. læse om det, mand. I Borum, over ved Aarhus. Du kommer bare. Ikke din Det hedder fucking Farum, lille ikke luder, og tag Forum. hele din familie med. Jeg har heller ikke set din mors klamme bisefjæs i lang tid. Så du kommer bare. Fy Prøv for at hvis du satan. lægger op til at sige, at du har knaldet min mor, så er der kun én ting, jeg vil sige, det er, at du fandme er ulækker. Ja, det er jeg kraftedeme mig også, men det er din mor fandme Ja, det er også, du. Det er godt, du siger. Ja, ja. Fy for satan. Og hvad så? Fy for satan. Fy for satan, hvor du Jamen, hallo, hvorfor er du det, som min mor, hvad har hun gjort dig? Fordi hun lugter lige så meget som dig. Fy for satan. Du er godt nok sej, var 37 år gammel, fra det fede, det er, at I er ældre, tør du en kæft, du sidder bare sej bag skærmen. Kan du ikke? Nej, ved du hvad? Jeg er ikke sej bag skærmen. Du kan bare komme. Eller kom her hjem til mig. Eller bare sige et eller andet Jeg tror du selv, jeg gider at tage til Hillerød, eller hvad? Din forbandede idiot, du fatter vist ikke en kæft af noget som helst. Jeg ved hvad, jeg sagde til jer. Jeg kan komme til Aalborg også. Jeg kan komme lige meget, hvor det er. I kan bare sige til, så skal jeg med mig komme, og så bolde din mor og dig, mand. Jeg propper dig op i røven på din far, du. Hvis du bolder min mor, så du med mig til grin, mand. Ja, men det gør jeg. Bare vent og se. Han er til grin, selvom man boller din Med en mor. totarmpæl. Seriøst, jeg tror, du er nok den største taber, jeg nogensinde har set. Der fik du alligevel taget plads. Ved hvad? Plus en. Din fucking lille sædcelle, mand. Skrid hjem og knip din mor, mand. Så du kan. Jeg sidder med så klam, mand. Du ved, at din far har prøvet at låse dig op i fisen på din mor så mange gange. Jeg ved det, fordi du er så grim. Jeg vil ikke have dig. Prøv at passe nu på, skal jeg komme og få dit fucking hus, mens dine børn er der. Jeg er fucking ligeglad, mand. Det gør du bare. Kom du bare. Han er sgu ligeglad med Hvad du gør ved det, hvis du gør? Hvis der er nogen, der spiller smart bag en skærm, så er det kraftedeme med dig. Din fucking Ja, prøv at det fede, det jeg tør gøre noget ved det. Jeg gider bare ikke til at flytte mig over til Sverige for at gøre noget. Kom nu. Ved du hvad, hvorfor giver du mig ikke dit navn? Du har mit navn. Giv mig dit navn. Hvad skal du bruge det til? Så skal du se. Giv mig dit navn. Ved du hvad, jeg kan Hvad fanden vil du bruge det til? Ved du hvad, jeg smadrer dig, din fucking luder. Jeg smadrer dig, mand. Forstår det? Jeg smadrer dig, mand. Kom bare. Jeg kan bag en tændstik. Brænd mit hjem af. Er du gal en drengerøv, mand? Jeg tror, han er psykisk syg. Fy for satan. Tror du selv, du er sjov? Du er kraftedeme så dum og grim. Vi synes, han er sjov. Du kan bare komme. Kom nu bare. Jeg venter på dig. Seriøst, er du i psykose eller et eller andet? Du er sgu da en kraftedeme helt så anden grim, verden. mand. Han er en Og det anden. fede er, at du har aldrig set mig. Nej, Okay, drenge, prøv helt Du har heller seriøst. ikke set Palle mig, Homsen. Vel? Palle Homsen, hvad hedder det? Er du 37 år, du har 2 børn og sådan noget der? Jeg har ikke 2 børn. Jeg har 3. Nå, okay, og du bor hjemme... Nej, prøv det helt seriøst. Og du bor sammen med din kone og sådan noget, eller hvad? Ja, det gør jeg. Har du et problem med det? Nej, det er ikke noget med det at gøre. Jeg Men har hvad et hedder problem det, så, prøv nu lige. Og så, hvad hedder det... Ja, jeg synes bare, det er sådan lidt... Jeg tænker bare sådan lidt 37 år, han hvor skulle du være lidt mere moden, at du sådan bare sige, Ja, altså... ved du hvad? I skal ikke sidde og diss os. Og I sidder og spiller så smarte. Og så sidder I kraftedeme og spiller smarte, fordi I taber. I sidder og skriver hele tiden. Vi spiller sgu I du lugter, din mand. idiot. Langt væk. Er du dum eller hvad? Er du fucking dum i Er hovedet, du dum eller hvad? dit fede Er svin? du dum eller hvad? Kan du ikke sige andet? Er du fucking dum i hovedet? Prøv, hvis der er nogen, der ikke, Er hvis du der er helt nogen, der ikke dum, kan finde eller på noget, så er det fandme dig. Det eneste, du kan sige, I lugter, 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 I lugter. Du har ikke andet end munden, mand. Du er fucking lille abe, mand. Du kommer Prøv, og bare. det fede er, at jeg kan slå dig ihjel på 1 sekund. Jeg gider bare ikke til at flytte. Det fede er. Nej, vil du høre, hvad det fedeste er? Det er dig. Ja, kom nu bare. Jamen prøv, Homsen, du kommer bare med alle dine venner, og så kommer jeg også alene. Ved du hvad, jeg behøver ikke at komme med nogen venner, du. Jeg kan tage dig alene og hele din familie, du. Du kommer bare. Sidder du og tror min familie? Sidder du og tror min familie? Ja, det gør jeg. Jeg tror dig. Okay, ved du hvad, kom til Aalborg. Jeg er fucking ligeglad, om du skal have et oversæd i hovedet, mand. Det er i orden. Tror min Ved du familie hvad? ikke engang, så Der står der står kraftet med hjælp, din ved du forbandede hvad? nar. Din mor, ikke også? Ved du hvad, jeg knippede hende så meget, da hun var narkoluder, mand. Jeg prøver, og det fede, der så du min Og mor, ved du så hvad, hun jeg slå dig ihjel. smadrer hende. Jeg smadrer. Ved du hvad, du kommer bare.
Prøv at, du kan svine mig til, du kan tro mig, du kan spørge mig, men du skal fandme ikke tro min mor, så slår dig kraftedeme ihjel. Jeg tror dig, og jeg tror hele din familie, kan du forstå det? Du kommer bare, din fucking lille æb, jeg knipper dig i røven. Du kommer, mand. Ja, vil du knippe mig i røven? Kom, klap, mand. Først min mor, og så vil du knippe mig også, mand. Jeg smadrer dig og din far og din mor. Prøv at, og det fede der, det var først, da du sagde, at du ville knippe mig. Jeg blev lidt bange for dig. Skriv med dig. Skriv nu med dig, mand. Prøv lige at høre, drenge. Det er en mand, han... Prøv lige at høre,